Hej og velkommen til en ny, lidt speciel chilismagning i dag. Fordi i dag, der skal jeg prøve at smage sådan en fyr her, der hedder Naga Moritz. Og det er egentlig fordi, at en af de førende aviser sådan inden for mainstream avisning, nemlig Ekstra Bladet, har henvendt sig til mig og sagt, var den sidste du smagte, var det egentlig verdens stærkeste? Og så er der nogen inde på Ekstra Bladet, der mener, at måske er det den her fyr, der er den stærkeste. Og det skal vi da finde ud af. Det er en utrolig flot chili, sådan en Naga Moritz. Og det er altså en op fra aller øverste hylde. En vindstyrke, 14-15 stykker, er jeg overbevist om. Så det skal vi da prøve. Jeg skyller den lige, og så snitter vi lige af her. Boom. Og så skal den afsted. Meget fin. Meget sød i det, men også meget frugt i det. Men er du sunshine, den er stærk. Det er virkelig, virkelig, virkelig en chili med noget goddag i. Hvad? Meget stærk flavor. Det er en chili, som jeg vil anbefale til de unge mennesker. Folk, der lige er kommet i puberteten. Hvis for eksempel at... Hvis for eksempel din testikler ikke lige er faldet helt på plads i pungen, så vil jeg nakke, så nup sådan Naga Moritz, så skal dine kugler nok få fart på. I hele taget, så har man jo generelt meget fornøjelse af testikler, både mænd og kvinder, så det ville da være synd, at de ikke kom i spil. Ja. Det er en meget, meget stærk chili, den her. Det må jeg sige. Den er meget, meget stærk. Om den er helt så stærk som Trinidad Scorpion Moringa Red, er jeg lidt i tvivl om. Så er du lidt ældre, så i stedet for Naga Moritzen, så er det nok foretræk Henning Moritzen. Ha' det godt. Til vi ses igen. Jeg skal lige ind og lige slappe lidt af. Hey. Ej, det var vildt.